Halløj, og velkommen til. I dag er der simpelthen kommet en ny update i Fortnite, og jeg har ikke lige været inde endnu at kigge, men jeg har læst lidt på Twitter om, hvad der skulle være sket. Så der skulle være kommet en ny boss i Weeping Woods, som er Wolverine. Og det har også noget at gøre med, at vi i næste uge får ham ved at klare de der weekly challenges der. Eller bare et secret Wolverine challenge. Og så skulle der komme sådan lidt rundt omkring på mappet, der skulle komme en blandt andet sådan en eller anden superhero store, tror jeg var, jeg læste. Og nok også andre små ting. Og så har jeg læst, at Scope AR skulle have blevet vaultet. I hvert fald de dårlige af dem. Så det er dejligt nok. Den brugte jeg mig derovre, jeg havde fået i kister. Så det var også meget trist med. Og så skulle spawnraten på den der Midas-flopper, den skulle være ændret. Så den er ligesom den der Vendetta-flopper nu. Så den, hvis man bruger en Pro-Rod ved en fiskehul, så skulle der være 1% i chance for, at man får den. Så den tænker jeg, jeg vil lige prøve ind i Playground, som hedder Playground, men det hedder Battle App, og lige prøve at fange den, så skal vi lige prøve at teste den. Jeg vil lige se, om den faktisk, altså hvor god den egentlig er, altså hvor meget den upgrader til, det er noget, man skal upgrade ting til Legendary. Jeg ved ikke, om det er et item, eller om det er det hele, eller hvordan det er ledes. Så jeg tænker, det prøver jeg lige at gå ind og se, om jeg kan fange en af. Nu er jeg lige inde i Battle App, og jeg er ikke gang med at fiske nu. Men ser AR ikke mørkere ud, end jeg plejer? Altså, har pungen, eller er det bare noget, jeg bilder mig ind? Der er et eller andet med lyset. Det er nok det der, det er nok den der nye setting, der skulle være kommet. Et eller andet med grafikken, at det skulle være anderledes. Det synes jeg godt, jeg kan. Det er nok det, der får det til sådan noget. Går jeg ud fra. Jeg ved det ikke, men det tror jeg, det er det. Ny rekord. 69 cm. Nice. Endnu en ny rekord. What? Men stadigvæk ikke nogen midasflopper, så so we keep going on. Hvad satan? Jeg står lige og fisker. Så lige. Nej. Holy shit. Oj. Lige, lad være med det der. Hvor meget liv har han? Hvad laver han herinde? Det vidste jeg da ikke. Okay, så det er simpelthen blevet en ting i spillet, det her nu. Og han dropper ikke noget wall keycard. Okay. Fair nok. Jeg vidste ikke, bosserne var i herinde. Nå, der kan man da bare se. Jeg fisker da bare lidt videre, så. Det skal da ikke komme på det der. Man skal høre den der plink ud, så tænker jeg, det er den. Men nej, så slår jeg bare ind noget rekord. Oh my god. Du er den forkerte flopper. Oh, this is taking way too long. What? 102 cm. Wait, den er helt ude af skalaen, den der. Selvfølgelig greb teknikken forkert, den kan jeg godt sige. Jeg har det helt forkert skin på. Så nu prøver jeg lige igen med et andet skin. Det der gør det. Det ved jeg alle sammen. Jeg kan godt se, nu jeg tænker over det ikke, så skulle jeg da altså have Midas skinnet på. Det er jo det, der er galt. Men det her, jeg tænker, det kan også godt gøre det. Tak! Oh my... det var jo Midas-skinnet, der gjorde det. Oh my... God, jeg er i gang længe. Jeg har fanget så mange af de der dumme Vendetta-floppers. Det er det sådan første, jeg finder dem her. Det er jo min søn, det her. Det var skinnet, der gjorde det. Sådan er det altså. Og det, jeg gjorde, det var... Jeg ved ikke, om det er en ting. Men jeg blev ved med at lande her og fiske i Authority, fordi der står godt nok på den, har jeg læst, nu har jeg lige tjekket, der står found anywhere, men det gør der også ved den her, der står bare found at night, men den virker simpelthen kun ved Slurpy, det står den nemlig ikke, men det kan du kun fange ned i Slurpy Swamps den her, så derfor tænkte jeg, og så jeg folk på nettet, som havde fanget den, alle de billeder, der er lagt ud, alle sammen, de stod omkring Authority. Så jeg tænkte, der var en grund til det. Det er sikkert fordi,
Midas, han hørte sgu til i gamle agency, så det er her, man kan fange den. Så nu har vi den. Den sidste fisk. Og nu skal vi teste. Så det vi gør, den her, den kan man ikke få i guld. Så vi skal have forskellige våben. Prøvlig, er der ikke noget, der kan ske? Jeg er ikke fall damage på ind i playground. Det er lidt dumt. Så jeg går lige over og hilser på de her robotter. Så finder de nogle flere våben, og så prøver vi at spise den og se, hvad der sker. Drenge, altså nogle gange der føler, at I læser rigtig meget, ikke? Og så er der bare andre gange, hvor det er, at det er meningen, I skal ramme mig. Sådan. Skal jeg lige ramme tingene mere? Sådan der. Tak. Jamen det er fint. Det var bare lige, jeg skal ikke bruge et andet. Det var bare lige det der. Okay, så vi har, når vi får den shotgun, så er der tre våben, som godt kan blive guld. Og et våben, der ikke kan blive guld. Og jeg har 26 HP. Okay. Så, wait. Gav den mig lige en gratis cigar også? Jeg tror, den gjorde. Nah, okay, fandme. Så den healer 40, ligesom en normal flopper gør nu. Det gør de nu, hvis jeg ikke lige mærke til det. Det gør hele 50 mere. Og så alt, den kan upgrade. Så den her, den findes ikke i guld. Den har den heller ikke upgradet til blå, så den findes i blå. Den har den bare lavet med at gøre noget ved. De andre ting, det har den simpelthen upgradet til guld. Alrighty. Så ved vi det. Og så fik jeg en gratis skarf. Jeg havde Midas flopper med det slot her. Så vi ikke lige... Nå. Jeg slipper for at skulle ud og fiske mere. Det tog også kun et par timer. Det... Nu ved jeg i hvert fald, hvis sådan fungerer. Det er jo altid noget. Ja. Ja. Det... oh my god. Nå. Ja, lad os komme i gang med resten af videoen nu. Det er mit mest grønne her. Glædelig jul, du. Oh my god. Det er det, eller en amerikansk fodboldspiller, der spiller i grønt. Så vælger du lige vel den der, okay. Nej, jeg tror, jeg vælger en amerikansk fodboldspiller. Ah, det måske, det havde jeg også gjort. Nå, sæt Isko ind i, hvad der skete. Isko, Wolverine, han er simpelthen dukket op nede i Weeping Woods. Nå? Som sådan en boss. Jamen, det er det, han går og kigger på træer og fugle, tror jeg. Jeg ved det ikke. Hyggeligt. Så ham skal vi ned og se, om vi kan finde. Okay. Har vi nogen idéer om morgenen? Ja, Weeping er stort. Nej, ikke sådan rigtigt. Altså, jeg så ham her en gang, men... Det er så ikke engang Weeping. Nej, det er lidt det. Choco er ude og henter en lad. Wait, de har skiftet farve, eller hvad? Ja, sådan, er det alle våbne? Det er sådan lidt mere mørke i det. Jeg tror, det er den der nye graphic-ting, jeg snakker om, der skulle komme i spillet, som er kommet. Der er simpelthen en masse minis. Det er lækkert. Altså, der er også masser af tønder. Der er masser af tønder, ja. Det. Boys. Kom her. Dorms livvinder med. Åh, jeg skal også skyde nogle brune ud. Heroes Park, New Landmark. Har vi ikke været her engang? Ja. Det ser ikke det ser nyt ud. Fuck. Ja, det her. Ja, det synes du ikke. Jeg kan lige reloade min shotgun. Nej, der kan jeg skud i min shotgun. Nå, kan vi se ham? Nej. Du ruller lige. Okay. Åh, de her boogie bams. Jo. Er det 200 meter væk? Ej, det er okay. Dårlig skid. Ja, når man er dårlig i et videospil, så er det ikke godt. Men altså... Skyder han med noget, eller kan kun angribe med kløerne? Jeg tror kun, han kan angribe med kløerne. Jeg kommer ikke engang til at se. Oh, wait a minute. Måske er det et hack, det her. Thermal fish. Ja, det er smart. Så burde han jo lyse op. Skal vi spille os op og lede efter ham, eller hvad? Ja. Yeah. Prøv at køre herover, Isko. Det er på, han findes. Ja, det gør han. Jeg sidder ikke ind i en bygning, eller det? Det kan godt være. Jeg sidder lige i en bil her, og så sidder jeg lige og prøver lige at google, om der er en map. Weeping Woods. Ja, fedt, kunne de snævre dig lidt ind. Men altså, det er jo løgn. Der har jeg lige været. Og hvis man tænker med Weeping Woods, så er det POI, der er fyldt med træer nord fra Suløby, står der. What the guide. God info. Det er skide godt.
50. Okay. Nok den ene. Fuck. Okay, fedt. Ja, ja, nok en. Jeg er ikke her for en pøster, så det går, at de bare sidder og bliver, så I don't know. Hvor sidder en anden? Ja, yeah, nope. Prøv at boogie bombe mig. Oh my god. Altså, på mig. Det bliver rigtig godt, når i morgen, når der kommer nye challenges, så skal man sikkert nakke Wolverine 3 gange. Og han er pisse. Og han er pisse ved at finde, det bliver rigtig godt. Og oh, fuck, han går bare ind igen. Han er meget godt. I skulle altså være han skal have en sikker landing. Ja. Yeah. Kæft, du røg dig. Jeg skal lande op i det tårne her. Kan vi lige bruge nogle choke splashes her, I skulle. Wow, okay, okay. Jamen selv tak. Jeg skal bare bruge det. Den lame. Stadig Wolverine. Nej. Har vi set film? Ved vi noget? Er der noget baggrundshistorie for hvorfor han bare går uden at have hjem? Jeg har ikke set filmen. Det er svære. Har du Visco? Ja. Har du set Wolverine? Jeg ser ikke en skid. Okay, det er godt. For helvede Visco, du hører heller ikke en skid. Det er filmen, vi snakker om lige nu. Jeg har ikke set. Der er noget baggrundshistorie for, at vi kan finde ud af, hvordan han spår. Jeg har ikke set noget som helst. Åh, okay. Det var Wolverine, jeg har set lidt, men det er fordi filmen startede med en skov. Så det giver mening, at han så spawner Griffin. Ja. Hvor er der glor? Nede i det hus her. Der er to ting, jeg synes, der er mærkeligt ved det. Et, jeg har ikke set den eneste chat på et kind med det. Og to, der er ikke flere, der lander Griffin. Nej. Hvor siger du det henne? Ja. Men det er også bare det, fordi han er så, altså han kan lande så mange steder, eller være så mange steder, at folk ikke rigtig overgår grundlede efter ham. Det er ikke ligesom Iron Man, han spawner ind i det der rum hele tiden. A-bygning, det er stor. Nå, er det den nye bygning, I taler om? Ja. Jeg ved ikke lige, hvad det skal forestille. Den er ikke færdig, den her. Åh, please sig, der er en masse paller herinde, så. Der er en masse paller. Der er masser af paller, yeet! Men der er... Der er ikke meget loot. weapon. Der er en lille loot. Der er en kiste. Nej, hvor er den kiste henne? Her. Kiste! Nå, det var jo en mega fed bygning. Ah, det er det skæm. Ja, der mangler lidt loot. Ah. Hvad med ovenpå? Har vi været her på kig? Ja. Nå for fan, hej! Hvis ikke den kunne spawn her. Nå, der er vi sørge på. Du kan bare tage ind de her remains der. Åh, oh, okay. Ja, ind i hovedhuset. Okay. Jeg skulle have en kørekort over hovedet. Jamen, den er jo elendig offroad, den her. Det er jo ikke meningen, at en taxa skal ud og køre skoven. Jo. Nå. Okay, jeg tager den. Jeg tager den. Er de efter ham? Nej, det er også meget spændende. Jeg tror på, at de ikke er. Vil I mere på fejl, ja, jeg går. Jeg tænker lige sgu på vejen. Vi skyder sig en af dem. Oh. Wolverine knocked out. Ja, yeah, han er der. Oh. Der. Ja, der. Ja, der. Ja, der. Ja, der. Ja, okay. Så... Oh my god, de bliver flægt. Go, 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 go. Der er de sniper også nu. Det der er ikke en han er nok. Nej. Wolverine eller spillerne? Wolverine. Nice. Og spillerne. Hvor er der med? Nice. Nej, han kommer op igen. Hvad helvede? Panik! Han er op igen. Man skal først om hurtigt eller sådan noget. Wait. Wait, han er bare fuld liv igen. Åh, oh, fuck! En af Wolverines ting er, han regenererer. Han tog min krop. Han tog min krop. Kan han regenerere? Okay, han skal dø. Han skal dø. Dø, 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 dø. Tag den. Det er en busk herovre. Det står hos Rolik. Han snipede. Jeg sigtede lige på ham! Hej Jesko. Lens ud. Han er død. Han er død. Okay, den er god nær ham. Også på range af dem. Kæft, den storm ting, den larmer. Den larmer også meget. Okay. Kan du farme med den? Ja. Great mind think alike. Ja, det kan man. Oh. Men... jeg tror ikke, at jeg får mere ud af den pickaxe. Nå, okay. Nå, ja, okay. Kom her. Den er ramt 60. Nice. Okay, den er hurtig.
Skadede den 100 med et slag? Nej, men jeg skadede bare 100. Nå, okay. Det var tre forskellige slag. Hvor er hans venner? Han har ingen venner. Det er træls. Jo, og jeg synes, ja. Han sad lidt fast der. Det er Stelix. Ja, det var da sygt. Ja, jeg skal lige have hans big pump her med. Kommer herovre. Han er Iron Man under mig. Oh my god, han rammer mig. Kom her. Jeg har noget. Rester lige dig lige om lidt, Isko. Han har cracked her med. Wait, nej, det er måske det samme. Kom her, han low. Jeg hjælper. Jeg cracked igen. Knocked. Nice. Så er der en anden rød. Jeg prøver at se, at jeg kan få Isko. Jeg har tre midfits. Jeg har to. Okay, jeg håber lidt, at den her storm windblast ting, den giver fall damage, for så vil jeg gerne lige prøve at have en anden ud over bjerg. Den larmer også bare, når man skifter over på den. Zoom, zoom. Altså, jeg har nok givet en tilbage, og den smadrer også builds. Så hvis der er en, der sidder bokset op højt op, så tror jeg godt, du kan nok komme ud over. Okay. Og der er en, der står bag mig. Oh, det er selvfølgelig... Isko, han blev kæmpe lasert. Jeg synes, det er lidt en trend, Isko. Oh, de to dernede. Fucking hell. Der er en her crack. Midas. Midas locked. Kommer. Ja, han sidder lige herinde. Wait, det er vores væg. Ja, hvad er det der? Jeg ved ikke, hvad der sker nu. Det er lidt spændende. Ja, nej, du han, nice. Så tre bæres, tror jeg. Crack. Okay, hvor er den ikke død? Nej, et HP. Nice. Kommer den næste. Stem mig ind! Han nok her med. Sådan sidste side af andet. Jeg er for godt. Jeg goer. Ej, han har ramt fra skjolden andet. Hvor har du gjort det? Oh, nej. Skal lige... Jeg prøver at få fat i de der Wolverine nogen der. Skub på den væk. Det kan jeg selvfølgelig gøre. Move, bitch! Må lige respektere, at jeg skal have dem der. Tak. Oh. Du har også blobber. Ja. Ja, prøv at blobber. Prøv at minie, og så bare go. De er så ret lang tid, at du smider væk. Okay. Wait. Ej, hvis du bare lader som jeg fik ham med dem her. Kæft, det er det, Penguin. Woo! Altså med... Ja, det er også træls, ikke? At det er vores boks, det der, at... nej. Nej. Det er første ud, mange. Vi skal nok... Ja. Håber på, at der kommer et fly og sådan noget andet. Okay. Så kan vi få den der stormting også. Ja. Tænk, hvis den giver forlæmme, så den sådan endzone, den er der. Bare... Beta en eller anden, bare bedfighter en helt vildt og voldsom. Men den instasmadrer ikke bygninger, den skader bare på alle bygninger. Men skubber den ikke til folk igennem bygningerne? Det tror jeg ikke, han gjorde det. Det kan godt, hvis de bygger træ, at det så kan smadre det hele, og de så går igennem. Lander på toppen der. Nej, det var bare lige, det var bare, nej, rolig, skulle vi ikke syge ud. Det var det, jeg var lige bange med. Byterrænge til at syge nogen. Det kunne sgu ligne os. Ja, det er ikke engang løgn. Han kan ikke blive ved med at få til at danse. Ej, men altså... Isko, du skal lande lidt ud for far, tror jeg. Ja, men så må han da invitere dig ud eller et eller andet, når han vil til at danse så meget. Ja. Der er flere på mig også. Jeg er lidt bagud. Så tager vi lige... Der er low fuel, det er... Kom igen, min ven. Ja, vi har bare ikke meget fuel. Så nu synes du skal passe på, hvor du går hen frem meget. Nej. Der lander midt inde mellem fire mennesker, uden at sige noget til os. Yeah. Jeg hyggede mig. Det var godt. Det gjorde du. Der var ikke nogen mennesker ind til, at lige pludselig mødte fire. Jamen sådan er det tit. Der var en, der skudde efter mig. Isko! Jeg skulle ikke døren til Sarge. Ja, der kom her. Der er ingen der, hvor jeg om de har rundt efter mig. Der var et skud. Nej, der går den der. Hvor? Ja, han kan jeg klare mig altså ned i midt. Han skal
det er lad. Jeg vil lige kigge. Åh, der står der. For fanden da. Der står en flyver nedover dig. Jamen, han når døden. Han når døden. What? Craven the Hunter. Okay. Air dash, dodge. Ah! Wow. Og man dodger forskelligt. Okay, det er bare tilfældigt, hvilken ret man dodger. Ja, men der er ikke så meget kontrol. Og man kan ikke hoppe imens. Nej, okay, det er lort. Men jeg kan anbefale shockwaves, hvis du gør det. Okay, så sig lige, hvis jeg ser nogen af dem. Hvor er du running? Er en shock... Det er mig, dem vil jeg have dem shockwaves, det er. Hallo. Hvordan? Er en shockwave uden over vest. Yeah. Ja. Jamen altså... Han chokker ud. Han chokker ud videre. Jamen altså. Han er på mig. Han er helt vild. Hvorfor har... Nej, havde han flere chokkerøs? Det havde han nok ikke. Ellers havde han nok brugt dem. Ja. Ej, jeg blev snipet. Bagfra. Jeg er droppet, tror jeg. Det er ikke lige det bedste game til at have de her Wolverine ting i. Nej, hvis man ikke er... Jeg er ikke der er en i forhold. Hvor er Thor? Ej, jeg får... Ej, noget drik. Godt. Han pusher mig hernede. Oh. En mere på mig. Oh fuck, ja, der var en mere. Ja, der var to på mig med Big Pump. One pump. Blev han ikke. Altså, når folk har en Big Pump, så føler jeg bare ikke, den er særlig god, den her. Og man skal jo nok ramme mange gange. Så er en Big Pump altså bedre. Ja, der er boys, der kan vinde, altså. Det er helt sikkert. Det er de der, dog. Der er jo shockwaves! Jamen, hvad er det for noget anti-healing? Der er nogle svampe ude i vandet bag dig, men jeg tror ikke, kunne nå dem. Åh, oh, ja. Yeah. Nej, jeg pulver mig selv. Ej, det er det her er deres kæmpe potentiale. Nice. Åh! Oh. Det er misset. No. Han vandt ham med 2 år. Oh my god. Ej, du var skuffet. Ah, det var det lidt. Ah, oh my god. Ej, sko. Ja, jeg ved ikke. Det tror jeg ikke. Den virker virkelig ikke særlig god.